er jo altså så startende på en 4. plads. Og starten af realitet, 10 minutter er klar, og det er Magnussen, der kommer bedst fra starten. Flot start her i øvrigt til Konrad Laursen. Men han bliver nu overhalet af mange nede fra inderlangsiden. Og så er det pludselig Danesi, der ligger toer. Nu rækker Danesi super start. Alle mand kom videre fra starten. Og Konrad Laursen røg altså helt ned på en 5. plads. Og ellers lige op og snuse på toeren et øjeblik, men bliver altså så hurtigt sat ned bag. Julie Friis ligger 3'er. Victor Poulsen ligger på en 4. plads, som jo altså også havde en tidsstraf i det andet indledende heat, startede langt ned, og så har vi lidt tumult her. En motor, der går helt i stå. Og det koster altså mange placeringer. Men stadigvæk de to forreste, de er bare trukket væk nu fra konkurrenterne. Og det er Julie på en 3. plads. Og så har hun Konrad Laursen lige efter sig. Så det bliver den helt store taber her. Kører nummer 10, Victor Poulsen, som jo altså næsten var ved at gå i stå. Og læg lige mærke til et forspring, de to forreste nu er trukket, og nu Rikke Danesi ligger altså og puster Miki Magnussen i kofaren. Det er langt fra slut det her løb her. Der er 8 minutter tilbage. Julie Friis på 3. pladsen, Konrad Laursen ligger 4, Robert Deringer ligger 5'er, Magnus Terkelsen med nummer 97 på en 6. plads, og Victor Poulsen er gået en placering frem igen, er gået forbi William Sarle og ligger nu på 7. pladsen. De to førende ind over målstregen, og Noriega ligger altså lurer lidt. Og så kommer Konrad Laursen med et angreb på Julie, men det er altså lige tæt nok, men til gengæld en overhaling lidt længere nede. Victor Poulsen, der angreb Magnus Terkelsen. Men meget, meget hård kamp også selvfølgelig om 3., 4., 5., 6. pladsen, men også om 1. og 2. pladsen mellem Miki Magnussen og Noriega Danesi. Og Konrad, han presser virkelig på nu og vil være klar til en overhaling. Og så kommer han ned på en langsiden, tror jeg. Men det sker altså også bagved, fordi Victor Poulsen går forbi Deringer. Og Julie lukker af. Hun åbner ikke for noget som helst. Meget, meget koncentreret kørsel her af Julie Friis med nummer 38. Og toget kommer ind over målstregslangsiden. Kørt an af Julie Friis på 3. pladsen. Konrad Laursen, Victor Poulsen, Robert Deringer, Magnus Terkelsen. Og igen så holder Julie sin linjer, og det gør, at Konrad Laursen ikke kan finde nogen mulighed for at komme forbi. Det er altså nu det gælder. Det er finalen 2014 i DM-avancen. Søndagens finaler, der er altså 2 finaler, hvor også ingen i går. Det bliver lagt sammen til et samlet resultat. Ja, nu I skal komme frem og se i underholdning. Konrad Laursen prøver, og så kommer der et angreb på Konrad Laursen i stedet for. Og det er så Victor Poulsen, der går forbi. Efter han altså havde et lille uheld fra starten af, så er han ved at komme tilbage igen og ligger nu på en 4. plads. Og i mellemtiden er Miki Magnussen stukket af fra Noriega Danesi. Har trukket lige over et halvt sekund. Victor Poulsen kommer meget hurtigt op bag Julie Friis. Flot comeback her til Victor Poulsen, efter at var helt nede og ligge 8. Han stille og roligt kørt sig op igen, og er nu klar til at angribe på 3. pladsen. Og nu ligger han og skygger Julie Friis. Jeg tror ikke, hun har mange chancer. Han er hurtig, Poulsen. Og de kommer ind over målstregen nu med 5 minutter tilbage.
Victor Poulsen helt oppe i kofangeren på Julie Friis. Skal der komme et angreb ned fra den langsiden? Julie Friis lukker af. Også Konrad Laursen er stadig med i kampen. Ligger bag Victor Poulsen. Og bag ved Konrad, der er Robert Deringer kommet med op nu. Der er ikke nogen, der kan gøre noget ved de forplacerede Nicky Magnussen og Norica Danesi. De er fuldstændig kørt, og så kommer Poulsen med et nyt angreb. Julie lukker af. Konrad Laursen kommer på ydersiden af Victor Poulsen. Den er farlig, og han må også slippe den hurtigt. Det gør selvfølgelig, at Robert Deringer kommer med op. Og Mickey Magnussen ind over målstregen med 4 minutter tilbage. Norica Danesi toer. Så kommer den hårdt kæmpende Julie Friis. Skygget totalt af Victor Poulsen. Men Victor kan ikke finde vej forbi umiddelbart. Men det er et langt heat det her, hvis det skal holde hele vejen for Julie. Fordi hun er lidt den langsomste af det 4 kløver, vi ser, der ligger omkring 3., 4., 5. pladsen. Og der ligger et langt tog efter hende. Men hun kæmper med alt, hvad hun overhovedet har. Sveden springer på panden. Og nu kommer Victor Poulsen. Men han kan ikke finde vej forbi Julie. Hun har virkelig fået styr på den lange side af nedbremsningen. Og kommer flot ud igen. Så der er ingen mulighed for overhalinger. Og foran der kører Mickey Magnussen altså stille og roligt væk fra Danesi. Og Victor Poulsen ligger nu an til en ny overhængsforsøg på enden af langsiden, men Julie har sigtet. Hun går ind og lukker af. Det, der er så vigtigt, det er, at hun kan komme ud igen og svinge, og det gør hun faktisk uden problemer. Og så bliver der åbnet op bag ved Julie. Og det er Konrad Laursen, der lige var på pletten, da der blev skabt et hul. Victor Poulsen prøvede at presse forbi Julie, og så skaber han hullet, og der var Konrad Laursen altså lynhurtigt til at tage det. Ej, det er altså flot og imponerende kørsel af de meget unge kører, vi har på banen. Og så kommer Konrad Laursen ned ad langsiden, men Julie lukker igen af. De her unger bliver ved med at køre go-kart, ja, så er der altså masser af Formel 1-kører, der skal ryste i bukserne. Det er fremtiden. Så er det Konrads tur til at prøve, om han kan finde vej forbi Julie. Hun er iskold. Det bekymrer hende ikke, de ligger der. Der er kun lige knap et minut tilbage. Konrad Laursen kommer, og Julie lukker af. Imponerende holdt. Fuldstændig efter reglementet. Der er ingen problemer. Mickey Magnussen i gang med sidste minut. Og efter ham kommer så Norica Danesi. Og så har vi altså en kæmpende Julie Friis. Og jeg tror meget gerne, hun snart vil se det tørne flag. Igen fornuftigt lukker af op på en af langsiden. Og har altså evnen til at igen at få karten ud af svinget og overlader altså ikke nogen muligheder for overhalinger. Og hun skal altså ud på endnu 2 omgange. 2 omgange, så er podiepladsen sikret. En fortjent podieplads, hvis det holder, for hun har godt nok kæmpet for det. Men hold da op, det er tæt.
Konrad kommer virkelig godt igennem langtidssvinget, ligger an til en overhaling, men Julie har lukket af. Og så skal de altså ud og køre endnu 2 omgange, fordi tiden løber først ud nu. Og Julie kæmper. Julie kæmper virkelig med næb og klør. Alt hvad hun ud kan for at holde fat i det her. Og får fin bremse for hende langsiden og kommer flot ud. Sidste omgang til Miki Magnussen, når han kommer forbi her. Sådan. Fuldt fortjent føring til Miki Magnussen med Noriega Danesi på andenpladsen, og så kommer der det her 4 kløver. Hvem af dem slutter på 3. pladsen? Der er 1 omgang tilbage. Julie kæmper. Konrad har masser at byde på. Victor Poulsen har farten, men hvem kan bremse senest op på en langsiden? Så kommer Victor Poulsen med et angreb på Konrad Laursen. Og så får Julie fred. Så får hun lige præcis en kartlængde luft. Og der var så en hurtig Robert Dieringer, der gik forbi Konrad. Så Konrad mistede altså en placering. Den kommer han tilbage igen på her. Sidste omgang, alt sker. Julie kæmper. Nu kan hun se det ternede flag. Sådan. Og det bliver altså nærmest en afslutning, der skulle afgøres med målfoto. Men 3. pladsen blev altså noteret til Julie Friis. Hårdt kæmpende Julie Friis, som får 3. pladsen. Med Konrad Laursen noteret på en 4. plads med Victor Poulsen på 5. pladsen, og Robert Dieringer slutter altså på en 6. plads. Men det var jo